Get full access to over 20,000 episodes with your free trial. My Outdoor TV. Sign up today. Lysegrøn, nyudsprunget bøgeskov. Lærkens trille på himlen i den lune vind over et gult hav af bølgende rapsblomster. Det er forår i Danmark. Og således også den tid på året, hvor den elegante røde sommerbuk kan jages på marker i skov. I dette program besøger vi Røde Gård på Sydsjælland, hvor vi skal følge Jens Henrik Raffen i jagten på en meget flot råbuk, der har etableret sit revir i en af godsets mange rapsmarker. Vi skal med på en bukkejagt, der langt fra, og heldigvis for det, bliver let, men som til gengæld byder på det ene smukke natursceneri efter det andet. Jens Henrik har flere gange været ude efter en helt bestemt buk. Han har set den flere gange, både før sæsonen og på de første pyrs. Men ikke bare er det en fin buk, det er også en snedig buk med god alder. En buk, som ikke er let at snyde. Og indtil nu har Jens Henrik ikke haft held med sine planer, og har ikke været i nærheden af at lykkes. Han lister på plads i den skyggefulde dækning under en forårsgrøn hæk, gør sig hurtigt klar og tester sin skydestilling. Han er ude i god tid. Der er endnu et par timer til solnedgang. Det er tid til at slappe af, tømme hovedet og lade sig fange ind af naturens stemninger. Som minutterne går, stiger forventningen til mødet med bukken, og han bliver mere opmærksom. Så ser han en bevægelse. En ung dovhjort trækker ud af rapsen, og selvom Jens Henrik godt ved, at bukken ikke kan ses i det høje afgrøde, giver hjertet alligevel et ekstra hop i brystet på ham. Jagten byder i foråret på mange helt enestående naturoplevelser, da naturen i denne tid er i bevægelse på en meget livsbekræftende måde. Og for mange danske jægere, akkurat som Jens Henrik, er passionerede forårs- og sommerbukkejægere. En halv times tid senere kommer en buk pludselig ud af det gyldne hav, lige foran Jens Henrik. Heldigvis sidder han allerede ned med riflen i dalen til denne vegetationshøjde, lidt for korte skydestok. Bukken, en ulige seksænder, er dog ung. Den virker lidt nervøs, men har der tid til at æse lidt af buskene, inden den pludselig stikker kursen ud og går direkte op mod bukkejægeren. Endnu en bevægelse. Et stykke råvildt krydser det åbne spor og forsvinder i rapsen. Jens Henrik når lige at se skørtet, hårdusken nederst i spejlet, der er kendetegnet for hunddyret. Det er altså ikke bukken. Få minutter senere kommer råen frem lige foran ham, og et anfald af forårskådhed giver hun en lille opvisning, der er både adræt og yndefuld. Det er blevet lukketid. Solen er gået ned. Det har været en fantastisk aften med masser af aktivitet.
Alligevel har Jens Henrik ikke set skyggen af den snedige revirhævdende buk. Men heldigvis er i morgen også en jagtdag. Ved solopgang er Jens Henrik igen at finde i reviret. Han tester vindretningen ved at blæse sæbebobler ud, og bestemmer sig derefter for at prøve en ny taktik, da vinden ikke er helt optimal ved sporet nær rapskanten, hvor han stod for mindre end 7 timer siden. Selvom en stor variation af fuglestemmer skaber et stemningsfuldt soundtrack til jagten, er det jagtligt set en stille morgen. Men lige meget, hvor meget Jens Henrik håber, sker der ingenting. Ikke så meget som en fasankok viser sig. Så kan jeg stå lige her i læget af et ung kastanjetræ. Til skydestokken op. Lige lad den hvile op af pinden, og så er refineringslæger det hele. Og man er klar. Denne morgenstund har i sandhed guld i mund. Men det er så også alt for denne morgen. Ikke et eneste stykke råvildt har han set, da morgenjagten senere går på held. Danmark er blandt andet verdenskendt for den lille havfrue, et velfungerende kongehus, det skønne flade landbrugsland og smørbrød. Specielt rapsmarkerne er i sin skarpe gule nuance med til at skabe en mosaik af opløftende skønhed over vores lille land. Og ikke alene er forårets rapsmarker smukke og velduftende, de virker også som magneter på Danmarks mindste jordart, råvildtet. De næsten busklignende rapsstængler er perfekte for afmærkning af den revirhævdende buksområde, ligesom planten i høj grad er at finde på råvildtets, om man så må sige, smørbrødsseddel. Derudover sikrer markerne råvildtet god dækning sommeren igennem, hvorfor Jens Henrik der også bruger dagen på at lede efter spor efter bukken langs nogle af disse marker. Belært af gårdsdagens oplevelse af, at den korte skydestok var lige lav nok til den høje vegetation herude, har Jens Henrik i dag medbragt en, der giver ham mulighed for at stå op og dermed have et langt bedre overblik. Bukkejagt er også ventetid. Men ventetid,
der byder på muligheden for at nyde naturen i fulde drag og indfange mange afstressende oplevelser. Alligevel holder Jens Henrik sig hele tiden klar. Det er nemlig ikke til at vide, hvornår der sker noget, om overhovedet. Uden det store jagthæld med den udvalgte buk, kunne man måske få den tanke, at han er ved at miste modet. Men hvad mener han selv? Det er meget spændende. Jeg tror på, at han kommer. Han skal komme. Kender I det? Når man står og venter på en buk, og i det her fald tilfælde en stor buk, og så man lige ser en bevægelse af skældet, så er der bare fasaner. Og herude er der mange fasaner. Man bliver simpelthen nærmere over af det. Jeg har det det op over. Men man skal også huske på, man skal bevare roen. Man skal ikke vende op med, at når han så endelig står der, så har man hisset sig sindssygt meget op, så man får mukkefeber og ikke kan skyde. En god håndkikker er uundværlig på bukkejagt, og Jens Henrik er i gang med at afsøge terrænet, da han pludselig fornemmer en bevægelse. Det er bukken. Han sænker hurtigt kikkerten og skulder riflen, men bukken fortsætter over det åbne spor uden at stoppe. Men selvom den igen er ude af syne, er den i bevægelse, og en chance kan hvert øjeblik byde sig. Jens Henrik venter tålmodigt og med riflen i anslag. Bukken kan komme ud af den høje afgrøde meget tæt på. Det gælder i den grad om at være klar. Og pludselig sker der noget. Så lykkes det endelig at få skudt bukken. Ej, hvor er det lækkert. Han gik ned lige knald. Vi så ham, han kom ned af sporet, krydset 3 sekunder. Og vi venter og venter. Pludselig kommer han op af det sprøjtespor der. Det er helt vildt. Han gik bare ned i knald. Rigtig god buk. Nu bliver det spændende at komme over og se ham. Ej, det er godt. Rigtig godt. Man har vel lov at være lidt andrelleret, når man lige har skudt sådan en prægtig buk. Ej, hvor fedt. Ej. Den ramte, hvor den skulle. Jeg vidste det. Nej. Nu har den lige fået den der smøs tid, som man nogle gange giver den, og så nu kan jeg simpelthen ikke vente med at komme ud og se ham. Alle bukkejægere kender fornemmelsen af at nærme sig den buk, man måske, som Jens Henrik, igennem længere tid har haft kendskab til og netop nedlagt. Når en råbuk bliver nedlagt og opsatsen rammer jorden, alt imens jagtfeberens adrenalin igen forlader hjernen, sker det samtidig, at trofæet har en lidt anden størrelse, end da det blev studeret med spændingssløret øjne gennem optikken. Indimellem vil man opleve, at de signaler øjnene sendte til den feberramte hjerne ikke helt holder stik. Jens Henrik er da også meget spændt, da han tager opsatsen i nærmere øjesyn. Ikke så stor, som jeg havde regnet med, men stadigvæk en fin 6-hænder. Ej, han er flot. Han er helt gul på ørerne. Da han kommer ud, kan jeg faktisk se, at han har raps til at ligge hen ad ryggen, fordi han lige kommer derindefra. Men jeg har tippet ham til at være lidt større. Men sådan er det jo altid
når man ser dem i livende liv. Det er jo toppen af sommerbukkejagt at gå her rundt i rapsen, eller på kanten af rapsen, og lede efter en god sommerbuk. Råvildt, det elsker raps. De bor simpelthen derude her om sommeren. Og vi havde spottet ham her nogle gange. Vi har listet rundt langs med rapsen. Vi har tjekket sprøjtespor lidt og gået der ind til skovkanten. Og så her i aften har vi lagt en ny taktik om at gå bagom og ind. Og vi har vel, jeg har vel stået i en time eller sådan noget, da han lige kommer og krydser sporet, og jeg er bare ikke hurtig nok, fordi det foregår lidt i rask gang. Ikke noget med, at han kommer springende, men i rask gang. Og vi står og venter på, jeg tænker, han kommer tilbage, han kommer tilbage. Men så lidt længere nede, træder han så ud af rapsen hernede, og er faktisk på vej ind i skoven, som jeg har gået langs med i dag. Og der er så heldig, at han stopper lige, da han rammer græskanten herude, og der får jeg så et godt skud til ham, og han går ned lige i knald. Det var helt fantastisk syn at se ham komme ud med rapsblade, de gule rapsblade liggende her på ryggen. Og så er han jo helt gul på ørerne. Så helt sikkert en rapsbuk. Helt fantastisk. Helt vildt fed oplevelse. Men så er der kun et at gøre. Det er at få ham slæbt op til bilen. Men det er stadigvæk en dejlig tur at gå, selvom man har en buk på slæb. Der er bare noget helt særligt ved at jage en rød dansk sommerbuk i det lysegrønne forår omkring en gul rapsmark. Alt imens reproduktionsfokuserede harer, fuldfarvede fasankokke og ungdyr af begge køn lægger vejen forbi den afstressende post. Både flora og fauna er så levende på dage som disse, og Jens Henrik fik som tusindvis af andre danske bukkejægere på denne årstid den ene store oplevelse efter den anden. Han oplevede dage gry i den horisontale, morgensols gyldne glød og dage ende uden jagtlig held. Han nød i fulde drag både floraen og faunaen, der virker så overmodet levende på et helt igennem eksistentielt niveau. At opsatsen ved kontakt med markjorden efter bukkeskulderens absorbering af kuglens energi ikke var helt så stor som set med bukkefeberramte øjne gennem let rystende optik, ændrer ikke på, at denne buk er noget helt specielt for denne films heldige bukkejæger. Han troede hele tiden på muligheden, og i sidste ende lykkedes det for Jens Henrik Raffen at nedlægge rapsens revirhævdende råbuk. En råbuk, hvis opsats allerede inden ophængning på trofævæggen i jagtstuen blev døbt Raffens rapsbuk. Thank you.
We hope you've enjoyed this free episode. To continue watching, start your free trial now.